Purple, next time, wait until I'm getting up. Wait! Shut the fuck up. Get some kills. Titchuk. For helvede, mand! Er det okay? Nej! Skal tage et Han time skal klippe sig selv i røven, ham der. Det er altid exit tracks, han kan få. Han kan aldrig få en eller anden ind i kamp. Jo, han fik lige Mester Minagi, men det var så... Ah, men så sidder han og gemmer sig. Han sidder og gemmer sig oppe på den der kast der. Den bag hot. Sidst han sidder på kasten. Squeaky. Nice. Jamen, han sidder og gemmer sig. Den lille bøsse. Bro, du skal ned i snak. Du har 2 kills, Mester Minagi. Jeg har 3 MVP's. Jeg har 5 KD. Jeg har 190 ADR. Single ude. 3 reaktor. Jamen, hvordan rammer han, mand, når jeg ikke gør? Nej. Ranks. Han er sgu da deres topbreaker. Hvorfor han ikke... Ja. Jeg har så ingen idiot at høre på alligevel. Jo, men... Det behøver jo ikke være en idiot, vel? Det kan også være, hvordan han spiller. At han ikke fik ham der... En mere kort. Ja. One more. Side to us! Go. Sidst han er kort. Kort. Han er død. Han er kort for helvede! Han er ramt! Hvis der bare gennem dig, ikke tage fight. Jamen for helvede! Jeg siger kort 15 gange! Så lad være med at peek ham! Ja, det gælder jeg! Jeg siger han er kort den sidste. Ja. Jeg gik bare for at hjælpe dig, der Ja. er bomben, du skal ind og plante. Ja, men så kunne jeg have droppet den. Det kunne du også. Eller hvad Det kunne du også have sagt. Why you die? Why you all die? Why you peek fucking mid until the smoke, you fucking cunt? Nej, det er jo nej. Shut up. Ja, selvfølgelig sidder han der. Hvad level er han der? Level 7. Med en KD, der hedder Lord. Med en profil. Ja. Så siger vi det, din fucking lille skank.